Hej, live fra YouTube. Ja, her er jeg igen. Jeg har lavet en video her for ikke ret lang tid siden, og ja. Her tager jeg lige min ven op. Ja. Rasmus, kan du lige fortælle lidt om dit liv, imens jeg henter min hund? Jeg spiller meget Minecraft, har jeg ved det. Altså bare lige for at sige det. Alle Minecraft-fan. Hej, Krelle. Hej. Yeah, og jeg har nogle gode venner. Og det var så Rasmus' liv. Farvel! Ja, farvel, og ja, vi ses måske. Hej.